Kære forældre, vores andet år som skolebestyrelse er gået, og det er blevet tid til at kigge tilbage. Hvor vores første år i høj grad blev brugt på et fokus indadtil, at komme tæt på skolens virksomhed, udarbejde principper og implementere skolereform på skolen, så kom dette år i særdeleshed til at handle om samarbejdet udadtil i forhold til kommunen og politikerne. Det blev klart for os for første gang, da vi i august udarbejdede høringssvar til budget 2016. Her var der især 2 forslag, der skilte sig ud, nemlig forslaget om at udfase Ådalsskolens specialklasser til fordel for mere inklusion, og forslaget om at ændre den økonomiske tildelingsmodel til skolerne. I høringssvaret gav vi klart og utvetydigt udtryk for, at det er meget problematisk ved at lukke den velfungerende specialklasse på Ådalsskolen, og dermed sige farvel til velfungerende faglige miljø, der er etableret her, og som vi er stolte af. Samtidig præciserede vi, at vi synes, at inklusion er en god idé, men ikke kombineret med besparelser. I samme høringssvar gør vi meget ud af at gøre det tydeligt, at enhver tildelingsmodel, der skal gælde for alle skoler i Syddjurs Kommune, naturligvis skal give plads til både store og små skoler, så de kan overleve og fungere godt. I november blev budgettet vedtaget, og det viste sig, at der var et flertal for at udfase Ådalsskolens specialklasser, hvilket således blev besluttet med stor beklagelse. Derudover blev det besluttet at indføre en mere enkel tildelingsmodel. Hvorledes denne model skulle se ud, skulle man finde frem til i en proces hen over foråret. Omkring jul blev første udkast til en forenklet tildelingsmodel til skolerne sendt i høring, og i den forbindelse afholdes flere dialogmøder med politikerne, hvor vi deltog talstærkt. På de møder blev vi gjort opmærksom på, at man fra politisk side også ville komme med et forslag til ændring på skolestrukturen. Men først efter man havde besluttet for udformning af en tildelingsmodel. Denne tildeling var vi for Ådalsskolen kritisk overfor, da vi syntes, at det virkede selvmodsigende at skulle forholde sig til en tildelingsmodel uden at kende skolestrukturen. Efter vi som bestyrelse vil betegne som et rodet forløb, kom et skolestrukturforslag til høring, eller næsten. For så snart vi hørte om det, var det både internt blandt politikerne og for os og andre bestyrelser så stor kritik, at forslaget blev taget af bordet, før det egentlig havde været fremsat. Herefter så blev der en tildelingsmodel meget hurtigt besluttet, og på grund af uklarheder omkring den tidligere 3-årige udfasning af specialklasserne, så har bestyrelsen afholdt 2 afklarende møder med skolechefen og skolechef og formand for FI-udvalget Peter Seiler. Mødet har givet anledning til indrømmelser, men bestyrelsen er stadig ret kritisk over for elementer i overgangsordningen. Et par af elementerne i det vragede strukturforslag, det var at arbejde med fælles ledelser og også samle udskoling på de store skoler, og der var således tegn på, at Ådalsskolens overlevelse var lidt i spil politisk. På den baggrund så valgte vi i bestyrelsen at indkalde til 2 fælles møder, hvor det både var forældre og borgere i hele Ådalsområdet. Her kunne vi drøfte, hvordan vi fremad kunne arbejde med at bevare vores skole, men også vores lokalområde. Det resulterede i, at vi igangsatte projektet Liv i Ådalen. Og Liv i Ådalen det har til formål at sikre Ådalsområdet stadig udvikling, men også vores branding udadtil. Vi vil gerne tiltrække nogle flere tilflyttere, og vi vil gerne generelt sikre området. Formanden for vores bestyrelse sidder i styregruppen for projektet og arbejder fremadrettet for dets udbredelse i hele Ådalsområdet. Med de brogede erfaringer fra hele samarbejdsforløbet mellem politikere om tildelingsmodel og strukturforslag, har vi i samarbejde med de andre skolebestyrelser i Syddjurs foreslået FI-udvalget at samarbejde tættere i fremtiden. Det har ført til oprettelsen af Skoleforum Syddjurs, hvor et tættere og bedre samarbejde mellem bestyrelse, politikere og skoleledere måske kan realiseres. Selvom hele dette arbejde udadtil har fyldt det meste af bestyrelsens tid, har vi også i det sidste år i tæt samarbejde med ledelsen arbejdet med at videreudvikle en skole, der sætter fokus på elevernes læring. Allerede fra næste år vil det være endnu mere fokus på at tydeliggøre elevernes læringsudbytte. Ved at sætte tydelige mål for elevens læring og gennem inddragelse af den nye læringsplatform, som skal bruges i hele kommunen. Og så har vi drøftet skoleboden herunder, hvor sund maden er, portionsstørrelser. Dette arbejde fortsætter vi med i det nye skoleår. Så vil vi gerne udtrykke glæde over, at SFO'en i indeværende år har opnået certificering som idræts-SFO. Stort tillykke, det er vi stolte af.
Og til allersidst blev dette jo året, hvor vores skoleleder gennem 13 år valgte at sige farvel. Skolebestyrelsen var med til en meget fin reception for Gitte og udtrykte her i en tale stor tak til Gitte og for indsatsen gennem årene og samarbejde med os i bestyrelsen. Frem til jul er Morten konstitueret i stillingen. Vi glæder os til fortsat samarbejde med Morten og til at arbejde med at ansætte en ny leder til januar. Tak for samarbejdet og dialog igennem et begivenhedsrigt år. Hilsen skolebestyrelsen på Ådalsskolen. Ha' et rigtig godt skoleår. Hilsen skolebestyrelsen.